Jeg vil vise, hvordan man kan optage en skærmvideo og uploade den til YouTube. Allerførst så skal man sørge for at være oprettet på YouTube, men det kan man gøre ved at gå ind på youtube.com og simpelthen bede om at oprette en konto. Det koster ikke noget. Når man så har en konto, så går man ind på Screencast-O-Matic hjemmesiden, og her behøver man faktisk ikke at oprette en konto, for man kan godt bruge værktøjet uden at være oprettet som bruger. Trykker bare på Start Recording. Så skal man som oftest lige give lov til, at der er en lille Java-oplet, der kører, men det har jeg åbenbart givet lov til. Så er jeg sådan set klar. Den her ramme, der kommer her, den definerer den del af skærmen, som kommer med på videoen. Så lige nu så optager jeg den her del af skærmen. Nu skal jeg så have forberedt det materiale, jeg vil tale henover. Det var ikke den. Den har jeg her. Sådan, i det her tilfælde er det et GeoGebra-dokument, men det kunne være alt muligt andet. Det kunne være et Word-dokument, eller en PowerPoint, eller en Excel-ark. Alle typer af dokumenter kan bruges. Nu skal jeg så have indstillet min skærm, så når jeg optager det, jeg gerne vil. Så der er mulighed for at ændre på størrelsen her af skærmen. Men det er faktisk en god idé at bruge den faste format, der hedder Medium HD. Så nu rykker jeg lige mit dokument, sådan at det passer med, at det er det, der bliver optaget. Sådan, det er sikkert fint det her. Sådan, så skal jeg have indstillet mikrofonen. Det gør jeg hernede. Og lige nu er det bare den indbyggede mikrofon, jeg bruger, men man kan jo også have et headset tilknyttet selvfølgelig. Jeg kan også godt sætte et webkamera på, hvis jeg har lyst til det. Og så er det ellers bare at gå i gang med at optage, og det gør jeg her på den røde knap. Så tæller den ned. Sådan, og nu bliver der optaget. Så nu kan jeg tale hen over mit dokument. Jeg kan forklare, hvad der sker, når jeg bruger lidt af de her interaktive muligheder, der er i GeoGebra-dokumentet, og forklare, hvad der sker med grafen for den her lineære funktion, når jeg varierer konstanterne A og B. Når jeg så er færdig med at optage, og man skal være opmærksom på, at det er ikke en god idé at optage mere end 5 minutters video. Det bliver for langt simpelthen. Når jeg så er færdig, så trykker jeg bare på Done hernede, og så kommer der en preview, så kan jeg få lov til at se og høre det, jeg har. Sådan, og nu bliver der optaget. Så nu kan jeg tale hen over mit dokument. Jeg kan forklare, hvad der sker. Så kan jeg høre min video igennem og se, om jeg er tilfreds med den. Hvis jeg ikke er tilfreds, så trykker jeg på Done with this recording, og så må jeg begynde forfra. Lad os sige, at jeg er tilfreds, så kan jeg vælge at publicere til YouTube. Jeg kan også vælge at publicere til det her Screencast-O-Matic, men nu vil jeg vise, hvordan man gør det til YouTube. Så jeg klikker bare her, og så kommer den her. Nu skal jeg lige skrive noget, en sigende titel, og jeg skal skrive en eller anden form for beskrivelse. Og så vil jeg gerne lave videoen offentlig, så andre kan se den. Og så siger jeg bare upload til YouTube. Og så går den i gang med at uploade. Det kan godt tage lidt tid at uploade, men nu er den så i færdig her. Og så kan jeg så gå ind på YouTube. Lad os se, hvor jeg er henne. Ja, jeg trykker lige på back, og så siger jeg done with this recording. Sådan. Og så kan jeg lige gå ind på YouTube og finde mig selv. Så skal jeg lige logge ind. Inde i YouTube kan jeg så logge mig ind og kigge på mine videoer. Og så kan jeg se, at den ligger her. Det kan godt tage lidt tid at behandle videoen, så den ligger der måske ikke sådan lige først. Og så kan jeg gå ind her i del og finde et link til min